Smoke weed every day, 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 day. Smoke every day, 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 day. Smoke weed every day, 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 day. Smoke every day, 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 day. Smoke weed every day, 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 day. Smoke every day, day. Hvad så? Er I friske på at prøve noget nyt i dag? Ja, for fan. Hvad er det, vi skal prøve? Hvad tror I det her det er? Hvad har du hash med? Fedt. Kom nu, en joytøse, det skader sgu da ikke. Jeg gider ikke at have det pis. Nå Marie, vi skal sgu også have lidt. Så her. Fyld i. Bare godt med det i, det er bedste virkning. Og så ruller vi. I hash er der et stof, som hedder THC, og det er det stof, som giver dig rosen, altså påvirkning. THC ligger sig i din krops fedtvæv og bliver der op til 8 uger, efter du sidst har røget hash. Også selvom du kun har røget en enkelt gang. Som vi så i klippet, så er de fleste unges første joint eller bong, som det tit vil være, det foregår, når en gruppe presser vennerne. Folk de lader sig bare rive med, især de unge, da de har utroligt svært ved at sige nej til 4-5 venner, som man holder af, der sidder omkring en og presser en til at gøre ting, man måske ikke lige har lyst til. Men man vil bare heller ikke skuffe dem, så man gør det alligevel. Folk de tænker nok bare, altså især de unge, ikke for at pege dem ud, men det er nok sådan dem, der tænker, jamen en gang det skader vel ikke, men det gør det på den måde sådan set heller ikke, men derimod i hvert fald heller ikke sagt, at det er ufarligt. For det er faktisk sådan, at det, der er mest farligt ved hash, er, at man aldrig kan forudsige påvirkningen, da den er meget forskellig fra gang til gang og fra person til person. Nogle de kan blive meget usikre og sløve, mens andre de synes bare, at alting bliver meget sjovere, og de får grineflip over ingenting, og ens følelser forstærkes med alt. Og det lyder da også meget sjovt, men man bliver bare meget afhængig af det, og så bliver det faktisk ret alvorligt, fordi hvis du så begynder på det mere end 2 gange om ugen, så bliver du kronisk påvirket. Men ryger man så mere end det, så bliver man meget mere sløv, langsommere, ligeglad med omverdenen og meget ukoncentreret. Du føler måske selv, at alting fungerer fint, og du har det fint i din hverdag, men din korttidshukommelse bliver faktisk nedsat, og du vil have meget svært ved at indlære ting. Og det er jo ret alvorligt. Men det er faktisk sådan, at røgen i cigaretter indeholder 4.000 fremkaldende stoffer. Bare i cigaretter, så det er ikke for sjov.